Jamen, jamen, så står jeg her med Peter Iskæt. Peter, tillykke med dagens resultat, og du er jo videre til B6. Hvordan er det? Ja, det er fedt. Ovenkøbet er en god start, så der er muligheder for noget større. Hvordan er det at sidde til bords med de her spillere? Du har jo siddet og kæmpet hele dagen og samlet godt med tips ind. Hvad startede du dagen med? Jeg startede dagen med 605.000. Jeg synes ikke, det har været nogen synderlig svær dag. Mange af mine beslutninger har været nemme, og jeg har tilpasset mig fra brugerne rigtig godt. Så det har ikke været en udfordring dag. Hvordan er det at sidde til bords med? Nu har jeg jo bemærket, at der er også et par skrætte online-spillere og sådan noget på dit bord. Hvordan er det? Har du haft nogen problemer med dem? Ja, indtil videre så har det været nemt nok bare at altså udenom dem og så bare tage for nogle soft spots, eller som spiller lidt dårligere. Det er ikke holdt mig det store på svære. Nu lader jeg mærke til, at altså, nu her starter I jo igen i morgen. Hvad er planen for i morgen? Har du nogen strategi til i morgen? Jeg tager den hånd for hånd, hele vejen hjem. Det sidste level, du spillede her, der spillede du næsten ingen hænder. Hvordan kan det være? Var det strategimæssigt, eller hvad? Nej, det var ikke strategimæssigt. Det var igen hånd for hånd, og jeg blev bordet tillået mig ikke sådan rigtig at komme ind i spil. Enten så var det åbnet før, eller så jeg kan ikke sidde og åbne under the gun med 10-2 år. Der var ikke andre muligheder for at komme ind i spil. Jamen, tillykke med det, Peter. Tak.